hvordan er Marias situation? Ja, det har været en hård omgang, men vi fornemmer, at hun er i bedring. Vi har besluttet, at hun skal prøve at komme ud og gå i dag. Hendes bror er her igen i dag, og han vil gerne gå med hende. Det er rart at se, at du er vågen, og du har fået besøg. Skal jeg ikke fjerne noget drop for dig? Du skal ud og gå en tur i dag, ikke sandt, Maria? Så det er okay, at jeg tager hende ud og går en tur? Ja, selvfølgelig. Vejret er jo godt, så det kan du lige så godt. Nej, jeg holder rigtig stille. Skal vi den her? Sådan. Hvordan har du det? Bare han er på forretningsrejse igen. Tænk, at han lige nu sidder på en strand i Dubai. Ja, mor, hun har været sent. Men hun skal nok komme og besøge dig i morgen. Det var ham. Hvad? Er du sikker? Du bliver her. Oh, du skal få betalt, det du har gjort mod min søster, dit svin. Det var ham.